Jessica, og jeg er modeskønhed, livsstilsredaktør på Fashion Post, og i dag der pjekker jeg på kontoret for at tage med på shopping. Vi starter i Strøm, som ligger i Hellerup, hvor jeg bor, og mens jeg har været på barsel, der har jeg været hernede måske to gange dagligt, så jeg er rimelig bekendt med udvalget, og jeg elsker den her butik. De er super gode til at, at købe ting ind, som jeg bare altid har lyst til at købe. Rimelig dyr. Og i dag skal vi også se, hvad de har. Veste. Jeg synes, det er fantastisk at bruge, bare sammen med det, jeg har på i dag. Sneakers og et par jeans, en hvid skjorte under, eller hvis man skal ud om aftenen i top. Jeg synes, den er så smuk. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at jeg skulle have noget med i dag, som var i den her prisklasse, men jeg synes, den her er perfekt. Altså, det er sådan et item, som du kan bruge ud over en skjorte, jeg på nu, eller en lille top, når vi skal ud. Og du kan bruge den indendørs, du kan bruge den udendørs, og du kan bare bruge den hele sæsonen. Så jeg prøver lige at retfærdiggøre over for mig selv, hvorfor jeg skal have den her med i dag. Og jeg synes jo faktisk, at det måske bare flytter ind i den for altid. Vi kommer ind til byen igen, og nu skal vi ind i Lot 29, som ligger lige herovre. Som på mange måder står i altså direkte kontrast til Strøm, vi var ude i, som har et meget cool udvalg. Så har den her butik et meget mere sådan, feminin og finurligt. Og det er her, jeg sådan, går ind, hvis jeg skal bruge et eller andet, som er som har det sådan vintage look, eller et eller andet, der giver min look sådan lidt mere personlighed. Så lad os forkigge. Så dem er med i dag. Jeg synes, at man får rigtig meget for prisen. De er forgyldt, men jeg synes simpelthen, at de ligner en million. Det er ikke helt gratis, men jeg synes bare, at man får rigtig meget for pengene. Og jeg tror, jeg vil nøjes med at bruge den en af dem ad gangen. Og så måske sammen med mine andre øreringe, jeg har i, som bare sådan en enkelt diamant. Det synes jeg kunne være vildt flot. Det var super fine øreringe, jeg fik herinde, som egentlig... jeg gør lidt det, som jeg synes, butikken kan. Det der med at finde noget, som virker meget personligt, og som virker meget... unikt, og på mange måder er den sådan meget feminin og meget mere farve, end min stil er, men jeg finder bare altid nogle rigtig gode ting, især nogle smykker, som er sådan lidt, som giver en eller anden kant til mit look, som jeg synes er fint. Jeg glæder mig vildt meget til det, og jeg synes, det er så flot, og jeg synes virkelig, det var god pris. Jeg er blevet helt vildt forelsket i de her judo-bukser, som jeg har døbt på Fashion Post, som er, det skal være klart, er lidt en gulerodsformet buks, som er sådan lidt loose op, går ind i benene, og så har sådan en lidt høj talje, der sådan bliver bundet ind af et bælte. Man så det både hos Isabel Marang og hos Louis Vuitton. Jeg synes bare, det er så fint. Jeg forestiller mig sådan med flade sandaler til sommer og bare en enkelt hvid t-shirt ned i. Det er sådan, jeg elsker, når items de sådan, kan rigtig meget sig selv. At de lidt bliver bare et look, at jeg ikke skal sammensætte en hel masse. Jeg bare skal til de her bukser på en hvid t-shirt, og så har jeg et rigtig flot sæt. Hvis man taler mere generelt, så er det jo klart, at alle taler om 70'er. Så hvis man skal gå efter noget, der er sådan helt tendenssikkert, så skal man tage noget rusk ind. Måske noget der med frynser og noget denim, som har flært ben. Så er man totalt home safe. Når jeg skal shoppe hudpleje, sundhedsprodukter og dufter, så går jeg stort set altid i magasinet, fordi de har kæmpe udvalg. Så jeg synes, at vi skal kigge ind nu. Jeg trænger til en duft. Så vi leder os over til herreduftene, og det har vi både fordi, at jeg tænker, at nu har jeg købt rigeligt til mig selv, så måske jeg skulle købe noget af til min mand, så han ikke kan mærke, hvor mange penge jeg virkelig har brugt. Faktisk så er det også noget, at jeg gør nogle gange. Det er et meget godt tip, hvis man gerne vil have en duft, som er lidt mere unik. Så kan man dele den med kæresten. Eller ja, bare gå efter en herreduft. Den her tror jeg, vi tager med. Den er virkelig god. Den dufter rigtig meget mand. Men samtidig meget frisk. Og faktisk ikke, jeg godt kunne finde på at stjæle fra min kære mand engang. Så jeg tror, vi tager den her nye Jimmy Choo parfume med. Nu har vi været i nogle af mine yndlingsbutikker, og jeg skal tilbage på kontoret, og det er noget af lunch, så vi vil bare sige tak for i dag. Hej hej!